Far sad og bed negle, fordi han var så nervøs, mens Marie tømte saftevandskanden. Efter en halv time kom lægen ud til ham. Hans ansigt var krydderbyt og fuld af ras. Han sagde stille og hæst, så vi næsten ikke kunne høre ham. Hun er død. Jeg begyndte at hulke, og far holdt om mig og Marie. Han græd også. Far spurgte, at vi måtte komme ind til hende. Det måtte vi gerne. Jeg tog mors hånd. Hun var koldere end is. Hun var også bleg. Jeg begyndte at græde igen. Og far sagde, at det havde været en hård dag, og at det var på tide at komme hjem. Da vi kom hjem, gik jeg op på min værelse. Jeg lagde mig i en seng for at sove, og inden jeg faldt i søvn, viskede jeg, at vi aldrig glemte mig. Og løb. For ellers havde han opdaget mig. Jeg løb alt, hvad jeg kunne. Jeg vidste ikke, hvor jeg løb hen, men jeg løb og løb og løb. På et tidspunkt kom jeg til en snoet trappe, og jeg kunne ikke se andre udveje, så jeg løb derop. Nu stod jeg oppe i tårnet på Christiansborg. Jeg kiggede ned. Hvor er her bare langt ned, tænkte jeg. Jeg kunne pludselig høre mandens blodtrin. Jeg blev stresset og meget nervøs. Hvad ville manden mon med mig, tænkte jeg. Kan jeg måtte stole på ham? Hvad må der ske, hvis jeg var med ham? Jeg synes ikke, at manden virkede som en rar type, og hans fodtrin kom tættere og tættere på. Jeg sprang. Nabo har han ikke mange år. En gammel dame, der både støtte. Og hans hus synes at høre et skud den aften. Vi ringede til os, og vi kom derud og fandt Mark død. Hans halspulsår var skåret over med et stykke glas fra et lysster. Et stykke glas fra en flaske. Resterne af flasken var tilsyneladende smidt ud i en busk en halv kilometer derfra. Vi har selvfølgelig sendt alle resterne af ting fra mordet ud til laboratoriet, hvor det kan blive undersøgt. Omkring livet fandt vi masser af vodka blandet med områdsblod. Vodkaen kommer muligvis fra den flaske, han brugte til at skære halsen over, da han forholdt en lille sælgepause. Jeg langt slimmet hånd ud og trække mig indstrækker. Vi løb rundt i luften, indtil vi stod for en bygning. Jeg kiggede på mit ur og så, at klokken var 8. Det første, jeg tænkte på, var stillingen. Hvad må min mor ville sige til det? Jeg løb igennem London, da jeg lagde mærke til, at der var blevet meget tonet. Jeg stod foran huset, da jeg opdagede, at der stod her en Mrs. Benson. Jeg fik lige pludselig en bimlen og vamlen i maven, da jeg løb hen til den nærmeste skraldespand og tog avisen op og så, at der stod 1812. Der gik et sådan igennem mig, og i det samme besøgte. Jeg åbnede øjnene, og ved min side sad min mor. Hun sad og strømmer over håret med blide, rolige bevægelser. Jeg var godt ør i hovedet, og min arm blev stadig fra hovedet. Dit musling, hvordan kan du lade den røre dig for den? Jeg trak mig hurtigt væk og ud på det hvide gulv. Jeg så en stryk for mig i hendes øjne. Det var så tydeligt, at selv en kat ville have opdaget det. Jeg satte mig langsomt ned på det kolde gulv og lukkede øjnene. Da jeg valgte at åbne dem igen, blev jeg så forskrækket. For i stedet for min mor sad en pige. Hun stirrede direkte på mig med hendes kulsorte øjne. Jeg begyndte grædende at lede lejligheden igennem. Hun var der virkelig ikke. Jeg blev helt frustreret og løb ned til min underbo. Hulkende hamrede jeg i døren, indtil Jens åbnede. Jeg kunne ikke få et ord frem, men på en eller anden måde kunne han forstå, at mor ikke var kommet hjem i aften. Han tog stille og roligt min hånd og førte mig ind i stuen, hvor han prøvede at berolige mig, men det hjalp ikke. Så gik han hen til telefonen, og omhyggeligt indtastede hans mors telefonnummer. Jeg tog røret, men det bippede bare, og for hver bip steg angsten. Hun tog det.